her er din sang, Stjerner blinker i dit navn. Hvorfor her den det? Den handler om alle de her unge mennesker, der bare vil være kendte for at være kendte. Uden der ikke er nogen speciel grund til det. Okay. Jeg kan i hvert fald ikke lige se den. Det er, hvad sangen handler om. Ja. Jamen, for det er sjovt, for jeg tror nemlig et øjeblik, hvor den her, stjerne blinker i dit navn, jeg tror, det har noget med den numerologi at gøre. Men det har ikke noget med numerologi og... Det er ikke noget med det. Nej, det har det ikke. Nej. Jeg tænkte også på, hvis man står på scenen og sådan noget, og så pludselig man så og synger, så pludselig så får man sådan en tusse i halsen. Ja, hvad så? Så hvad gør man så? Så går du lidt væk fra mikrofonen, eller fjerner mikrofonen, og så hoster du det, du skal, og så fortsætter du. Så får man en omtur på den måde. nej. Jeg vil sige tusind tak, og så held og lykke med din sang. Tak og skal du med have. Grand Prix. Tak skal du have.